siger tak til Laura og Algot Nielsen på vej 100 år. Det så godt ud. Næste rytter, som vi har på banen nu, det er Gitte Pedersen på Hestelys Arvis. Og Gitte Algot Nielsen på Lærke Fuglebjerg bedes holde sig klar. Thank you.
Korsgaard's Kærpani. Den har Mistral som farfar, og den har Rambo som morfar. Det er altså en af de heste, der er blevet afledt på dispensation, så den er DV på morsiden. Den er efter en Frederiksborg hest. Den er afledt af Hanna Schultz, og registreret hos Hanna Schultz også, og Sine Christensen. Og der er en partier hullet, fordi Hanna skulle have sprunget fra Arnes. Det er det, hun gør. Men fordi hun ikke kan springe, så har hun valgt at sætte en anden rytter på, og så ved du syv. Så det er jo bare super fedt, at hun ruller op i stedet for. Hvis vi skal have på banen, det er Gitte Anker Nielsen, Kulære Fugle og Laura Bolslev Hesselhold, Bilsholds.